arbejde skal være hurtigt og let. Så brug pseo.dk, det er bare fedt. Hej. Velkommen til, når dit arbejde skal være hurtigt og let. I dette afsnit skal vi kigge nærmere på, hvordan man kan bruge regneark til at lave Kahoots. Det første, I skal bruge, er en skabelon. Et link til skabelonen kan findes i beskrivelsen til denne video på YouTube. I skabelonen indtaster du spørgsmålet, svarmuligheder, eventuel tidsbegrænsning, denne kan stå blankt, og hvilken svarmulighed, der er den rigtige. Hvis der er flere rigtige svar, skal de kommasepareres. Når du har lavet dit Excel-ark, logger du ind på Kahoot.com og vælger oprettet. Når du vil have spørgsmålene ind, trykker du på Tilføj spørgsmål og derefter Importer regneark. Når spørgsmålene er hentet, skal du huske at slette det første spørgsmål, som vil være blankt. Hvis du har flere filer med spørgsmål, kan du gentage processen. Når spørgsmålene er hentet, kan du rette eventuel grafik og generelle oplysninger. Tak fordi du så med. Husk at holde øje med pseo.dk, hvor flere videoer løbende kommer til. Når dit arbejde skal være hurtigt og let, så brug pseo.dk, det er bare fedt.